Når I står ved lyssignal, så er det fordi I skal hjælpe børnene over for grønt lys. Når det bliver grønt, så er det vigtigt, at I sikrer jer, at bilerne og cyklisterne stopper op, inden I går ud. Hvis I er i tvivl, så lad være med at træde ud. Det bedste er at få øjenkontakt med bilisten. Når I står derude, er det vigtigt, at I holder øje med både lyssignalet og børnene i fodgængerfeltet over skulderen. Hvis der ikke er flere fodgængere, når det er grønt, så går I ind, så trafikken kan flyde bedre. Når det bliver rødt, så skal I gå ind. Men hvis der stadigvæk er fodgængere i fodgængerfeltet, så må I ikke gå ind, før alle er kommet ind.